Hej. I dag der kunne jeg godt tænke mig lige at vise jer en lille bil, vi har. En Storm CC hedder den. Det er den her lille krabat. Jeg har været ude at køre med den. Og den har været udsat for lidt af hvert. Så jeg vil komme med de ting, jeg synes, der er med den. Nogle af de ting, man skal være lidt påpasselig med, og nogle af de ting, man kan gøre. Og det gælder både den her CC Storm og Monster Truck udgaven af den. Og så har vi to lidt hurtigere biler i samme familie, hvor den ene hedder Magna. Den ligner den her bare med en anden farve kan også. Og så også en lille Monster Truck, som hedder Trump. De har nogle fælles ting. Blandt andet en ting, som jeg vil vise jer om lidt, det er, at der nemt kan sætte sig en lille sten eller sandkorn eller noget i tandhjulene, så det knaser fra det. Det vil jeg vise, hvordan man fjerner. Og så skal man være meget ops på batteri. Lige så snart bilen stopper, der er noget indbygget cut-off. Lige så snart den stopper, skal man pille batteriet fra. Og jeg mener ikke kun slukke i bilen, man skal også trække ledninger, altså stikkene fra hinanden. Det er meget vigtigt. For ellers så kommer de nemt under de 3 volt per celle, da det jo er lipobatterier, de kan køre på. Så det er en meget vigtig ting, fordi cut-offen, den er lige på grænsen. Jeg har faktisk en lipobuzzer også. Den skal jeg nok længe til. Som vil være, faktisk være en god ting at køre med også. Det er sådan en slags alarm, der begynder at bippe. Bippe ret højt, når batteriet er ved at være færdig. Men lad os pakke den ud og kigge. Der er selvfølgelig en fjernstyring og en lader. Det smarte ved den fjernstyring her er, at den har altså en lille knap, hvor du simpelthen kan skrue op og ned for gassen. Det vil sige, hvis lille Jonas skal køre med den, kan du skrue langt ned, så den ikke kører så stærkt, som kører 5-10 km i timen. Og så er det ellers bare trinløs justering, helt op til de 35 km i timen, som den her CC Storm kan køre. Der har vi den lille racer. Og der er selvfølgelig også en manual. Og en lille hjulnøgle. Skruenøgle. Krydsnøgle, som vi kalder dem. Så tager vi lige karossen af. Sådan ser den ud. En lille firehjulstrukket græshopper. Og den kører fint på asfalt. Der er den nok faktisk mest velegnet. Hvis skal du køre græs med den, skal det være meget kortklippet. Altså, højt græs, det kan den ikke klare. Så koger den her lille kulmotor. Den bliver meget varm. I hvert fald på en god varm sommerdag, så skal man være påpasselig med det. Skal man lige tjekke det. Køre 5 minutter, så lige... Hvis du vil have brændt nallerne, når du rører den, så skal man lige holde en pause. Så ikke for højt græs. Ikke alt for ujævnt kuperet terræn. Det kan den heller ikke klare. Men noget løst underlag. Lidt grus. Asfalt. Det kan den. Og der er den sjov. Men nu var jeg på en grusbane med den her. Altså en eller jordbane. Rigtig jordbane. Og der gik ikke andet par minutter, så sad der altså... et eller andet, et lille sandkorn eller noget i tandhjulene. Og til sidst, faktisk efter et par minutter mere, så var det helt blokeret, så kunne bilen faktisk ikke køre. Hjulene var blokeret på grund af det, der sad i tandhjulene. Så det vil jeg vise jer om lidt, hvordan man fjerner. Ses om lidt. Så det man gør, det er her. Der har vi en lille motordækkel, eller tandhjulsdækkel. Der sidder en lille skrue her. Og 4 her. 1, 2, 3, 4. Dem skal vi have. Jeg starter med den lille. Og så tager jeg de andre. Jeg har løsnet dem lidt i forvejen. Så løfter jeg op her.
Så kan I se tandhjulene inde bagved. Og hvis man så triller med bilen, så kan man se her nede imellem, der vil de små sten og sandkorn være. Kan I se den lille blanke plet, der er der? Der sidder simpelthen en lille sten, eller hvad pokker det er. Tager jeg hobbykniven, det kunne også være en lille tynd, flad skruetrækker. Så gratter jeg lige det derude. Sådan. Kører vi lidt igen. Der var også lige et par steder, hvor der sidder lidt. Sådan. Det værste, det var væk. Men altså, hver lille bitte korn, der sidder, det kan man mærke. Og tandhjul kommer til at se lidt slidt ud, men det gør ikke noget. Det kan faktisk køre længe. Det skal være meget værre endnu, før man vil skifte det. Så er det egentlig med at få låget ned på plads igen. Det kan godt være lidt drilsk. Så kører den igen. 499 for sådan en. Med fjernstyring, 2,4 GHz, 35 km i timen, 4-hjulstræk. Og så har vi som sagt Magna og Trump til en 100 kr. Mere, og de kører så 50 km i timen. Så gå ind på hjemmesiden og tjek dem ud. Det var alt for mig. Kan I have det godt derude. Hej hej.